Hi, there's a mess. Hvis jeg har en god idé, hvis man skal have en gaspistol, og man lige skal starte med at have en. Sådan en der. En billig, man kan og så kan man købe en legehoppe der koster sådan nogle til. Og så ser nu går der også sådan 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 her. Sådan en stil. Og så spiller vi det. Stil. Det er sådan noget. Benzin. Godt stort. Så skal man altid lige huske, at du putter. Når jeg putter sådan en der magasin i, så så skal du huske, at jeg følger dig. Så kan du vise den her pakke, der er sådan en lille par kugler med. Så ude, det skal du huske på den øverste kugle, så du får den øverste kugle. Så får du den sidste kugle, du putter i. Den fylder helt op, og så den sidste, der kommer i. Den putter lige en dråbe på, og så skyder du. Så tager den næste magasin, det skal ikke prøve på, så tager den næste dråbe, sådan. Og så bag pakken, her kan du så udstyre. Eller 3. Det er sådan en skive her i brugsmedicinen, jeg ved. Så nu leger jeg op, kan man købe sådan en 600. Men vent, det er det. Biokugler, de opløser sig. Det er bedre. Det kan godt være, at man indbilder dig ind, at det er biokugler, men det er altså ikke biokugler. Du køber gas ned der, det køber du bare der gas. Men det kan godt være, han siger, at der er specielt ude i, så man ikke pludselig kan lide det. Det er løgn. Køb heller en flaske uden af, fordi det kan godt være, at den holder længe, den der sidder i pakken, men alligevel. Det er en rigtig god idé. Det var det. Tak for det. Bye.